dårlig detektiv. Hvad for et mysterie skal jeg klare for dig? Det var da mærkeligt. Nu sparker jeg døren op. Ellers kan jeg gå ud på døren. En trøje simpelthen. Måske står der navn i. Ikke noget navn. Han købte den den 8. oktober. Spændende. Efter jagten på barnet har jeg fundet et spor. En bluse. Noget papir med blod på. Nej, det var bare med noget kiks på. Nu skal jeg spille basketball. Nå, sidste gang, så prøver jeg. 3, 2, 1. Ej, jeg har fået det basket. Nej. Hvor er du min trøje? Hvad hedder du? Søren. Så har jeg virkelig klarmusteret for i dag.